Stenløse. Det drejede sig om et forslag fra kommunen af om nogle boliger i en bestemt bydel. En gruppe lokale parcelhusejere og virksomhedsejere, og så også en privat skole, hvor byens børn går, de var gået sammen omkring en underskriftsindsamling. De var imod de nye boliger i deres bydel. Boligerne det bestod af 3 husvildeboliger. De skulle opføres på kommunens grund. Sådan et dejligt område med sådan et flot udsigt og med et roligt dejligt område med god plads. Gruppen havde udpeget en talsmand, som bor i det område i sit parcelhus. Okay, jeg var da glad for, at jeg havde fået et hus, ikke? Men jeg havde ikke tænkt over det der som et køkkenskab eller noget. Vel? Jeg var glad for, at jeg havde et sted at være med min hund, ikke? Hvad fanden, man? Der er sgu da ikke nogen køkkenskab, man. Hvor fanden, jeg kan da ikke stille mine tallerkener på gulvet. Så må jeg ud og købe mig køkkenskab og sætte op. Ja, altså sådan nogle ting, det tænker man ikke over i farten, vel? Og altså, det er sgu da så lavset, at man bygger sådan nogle huse her, og ikke laver et klædeskab og et køkkenskab. Så man fanden vil modtage sådan noget. Man bygger da ikke et hus uden køkkenskab. Hvad er det for noget? Det var sparet væk. Tænk sig engang, det var sparet væk. For 1000 kroner skyld. Jeg sidder altså, jeg er jo helt målløs over dem der. Jamen, de er meget fine, det synes jeg altså. De er virkelig flotte, ja. Det er. Jeg er sgu glad for det.